Hej allesammen, det er Max. I dag, der skal vi lave en prank på min far. Jeg har købt sådan nogle her. Jeg har købt sådan nogle her fra eBay. Jeg er blevet til at sætte dem i en pose. Altså, det er en pose i forvejen, men jeg er blevet til at sætte en ekstra pose på. For det er nemlig stinkbomber, og de lugter af lort. Altså virkelig, da jeg skulle hente pakken, jeg stod siden en dame, så tænkte jeg, holy fuck man, har en der skidt eller hvad fuck? Så lugtede jeg til pakken, og så var det bare den der. Ja, nok om det. Videre til pranken, vi ses. Det er sjovt, at han er lavet. Det er faktisk, og i starten, der kom... Far! I starten, der kom... Kom lige. Det er mormor, der er dårlig hjemme. Dårlig mave. Dig igen? Du skal se Mortens video. Ej, for satan. Det lugter vildt meget af gas eller et eller andet. Kom lige og se Mortens video. Skat, jeg kan ikke gøre for, at jeg er dårlig mave. Den er altså blevet vildt god, hans video, den er. Ja. Der var sådan 300.000, der er simpelthen lige nu. Det eneste, og det er simpelthen fordi, at jeg har været til så mange møder. 300.000 subspecial. Jeg har ingen idé om, hvad min 300 subspecial skal være, om jeg skal lave en. Jeg føler lidt, at ligegyldigt, at der lige kom en eller anden fordi det, jeg tænkte. Det kan da godt lide, at Marco lave det der. Umiddelbart er I tak ikke godt nok, eller please. I dag er det lørdag. Min søster og jeg er ultra sorte kagedys, som er udkommet i dag, og det er et meget sjovt program, og jeg synes, det var sjovt at være med. I skal bare søge ultra sorte kageshow. Nå, jeg tror, at det var nok. Hej alle sammen derude. Jeg er rigtig glad i dag, for jeg har ikke troet... Ej, du har fandme ikke gjort det igen. Nej, det ved jeg også ikke. Ja, det sker nok ikke. Det er det er klamt. Skal jeg? Ej, det lugter helt vildt af kast. Kom lige her, se. Ej, høj, Max. Kom lige her. Kom der væk. Du er blevet pranket. Kom lige her. Føj! Kan du sige hej til det kamera? Hej, så ikke. Kom ind og sige hej til kamera, skat. Hvad? Lugt. Ej. Puha. Far, hvad siger du? Var det ikke en god... Var det ikke en god prank? Far, hvor skal du hen? Nej, jeg kommer og redder dagen. Ej, Max, det er virkelig slemt. Hvordan? Hold kæft, du har så lort, mand. Prøv lige at lægge den her ud. Læg den ud i haven, en eller anden. Nej, hold nu i. Godt. Ud i haven med den. Så brugte man da lige telefonen til at filme en prank. Far, hvad siger du til pranken? Det var lort. Ja, det var lort. Jeg kunne godt se, at du sagde jo, at det lugtede lidt dårligt, ikke? Jo, men jeg kom lige fra bag, da jeg kunne bare lugte den lugten, ligesom om det var gasudslip, mand. Det er ikke simpelthen ikke passe, mor, hun har så. Så er du mega dårlig, mand. Og så da jeg så kom lige fra bag, da jeg... Det var slemt. Nej, far, det var bare en afledning, at du skulle se i morgens video. Det går nok fint. Ej! Hvor har du fået fat i det hen? Ja, der er noget, der hedder eBay jo. Prøv at se mine. Ej! Ej, det er min, den tror, det er den, der har lavet. Nå, mini. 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 Den skal ikke ud endnu. Ej, hvor synd. Jeg tror, det er den, der har brugt det. Ej, hvor synd. Det er den, der ligger helt og ryster. Det er ikke dig, der har lavet den lort. Nej, er det ikke. Den tror simpelthen ikke, at jeg kunne mærke den lige. Amen. Hej, Max. Nej, Morten. Nej, Morten. Dennis, nej. Det lugter endnu værre, det der. Jeg har købt en hel pose af dem med 20 i eller sådan noget. Så far, du kan bare vente der. Måske nogle gange, så kommer der måske en lille dunst, så ved du godt, hvad det er. Ude i hans bil. Ej, for det er nok. Ude i bilen, far. Lige inden du skal på arbejde. Godt nok ærgerligt, I ikke kan lugte inde i fjernsynet. Det lugter sådan... Ja, man kan ikke engang beskrive lugten. Det lugter helt stemt af... Det lugter af rigtig menneske. Menneske. Hem. Det lugter af mennesker. Gasudslip. Det var det for i dag. Ja. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Ja. Ja.